Jeg skal bevise cosinusrelationen, og jeg vil lige starte med at skrive forholdene op, som vi kender imellem sidelængderne og vinklerne. Og der ved vi, at c i anden skal være lig med a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Hvis vi så vil finde en vinkel i stedet for en sidelængde, som vi gør i det her udtryk, så kan vi isolere cosinus til c. Så kommer udtrykket til at hedde cosinus til vinkel c skal være lig med a i anden plus b i anden minus c i anden delt med 2 gange a gange b. Så har vi et andet forhold, som ser ud sådan her. B i anden skal være lig med a i anden plus c i anden minus 2 gange a gange c gange cosinus til vinkel b. Og også her kan vi isolere cosinus til b, hvis vi vil finde en vinkel i stedet. Så kommer man til at hedde cosinus til vinkel b skal være lig med, så kommer man til at hedde a i anden plus c i anden minus b i anden delt med 2 gange a gange c. Og det sidste forhold, vi kender, den hedder a i anden skal være lig med b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til vinkel a. Og også her kan vi isolere cosinus til a, hvis vi vil finde en vinkel. Så hedder det cosinus til vinkel a skal være lig med b i anden plus c i anden minus a i anden delt med 2 gange b gange c. I mit bevis så er det udtryk, som vi har her, som jeg gerne vil bevise. Og inden jeg gør det, så vil jeg lige starte med at tegne en model af situationen. Og der tegner jeg simpelthen bare en vilkårlig trekant her, som jeg giver nogle navne. Jeg kalder den for A, B, C. Så tegner jeg højden ned fra B her, og fodpunktet hernede, det kalder jeg for H, og højden her kalder jeg for lille h. Så giver jeg også lige siderne navne. Det stykke, som vi har i den her retvinklede trekant, der bliver dannet 2 retvinklede trekanter, når vi trækker højden ned til grundlinjen. Så bliver der altså dannet 2 retvinklede trekanter. Og siden i den her retvinklede trekant vil jeg kalde for x. Og sidelængden i den her retvinklede trekant, den må så være hele stykket, som vil være lille b minus stykket herover, som er x, så den kommer altid til at hedde b minus x. Så kan vi se, at der er dannet 2 retvinklede trekanter, og når man har 2 retvinklede trekanter, vi går lige lidt herover, så kan vi altså bruge Pythagoras' læresætning. Og den lyder jo på, at den ene katete i anden plus den anden katete i anden, den skal være lig med hypotenusen i anden. Hvis vi starter med trekant HBC, som vi ser her, så udgangspunkt i vinkel C, så vil den ene katete altså være x i anden, vores anden katete vil være h i anden, og det skal så være lige med vores hypotenuse, som er a i anden. Men her der er vi interesseret i at finde højden, vi skal derfor isolere h i anden, og det gør vi bare ved at minus med x i anden på begge sider. Så hedder den h i anden skal være lige med a i anden minus x i anden. Så gør vi det samme for trekant ABH, som vi har her. Vi springer bare lige første led over og starter med at isolere højden. Og så kommer den altså til at hedde h i anden er lige med c i anden minus hele det stykke, vi har dernede, b minus x, det hele i anden. Da højden gerne skulle være det samme, uanset hvilken trekant vi har at gøre med, så kan vi altså sætte de 2 udtryk, som vi har her, lige med hinanden, og så kommer den til at hedde a minus x i anden skal være lige med vores udtryk hernede, som er c i anden minus b minus x, det hele i anden. Så vil den kloge elev se, at det led, som vi har her, det er anden kvadratsætning, og vi kan derfor omskrive udtrykket, så den kommer til at hedde a i anden minus x i anden
skal være lig med cn, og vi beholder vores minusparentes, og omskriver bare udtrykket, så den kommer til at hedde b i anden plus x i anden minus 2 gange b gange x. Så ophæver jeg min minusparentes, det gør jeg ved at ændre alle fortegn derinde. Kan du se derovre, Kat? Så nu kommer den til at hedde a i anden minus x i anden er lig med c i anden, og så kommer man til at hedde minus b i anden minus x i anden plus 2 gange b gange x. Da jeg over i mit udtryk herover var interesseret i at isolere c i anden, så vil jeg også gøre det i mit udtryk herover. Og så kan jeg starte med at plusse med x i anden på begge sider, så vil det her led gå ud, og det her led gå ud. Og så kommer man til at hedde a i anden er lig med c i anden minus b i anden plus 2 gange b gange x. Så tager jeg fat i det led, vi har her. Det kan jeg få væk ved at plusse med b i anden på begge sider, så det gør jeg. Så hedder den a i anden plus b i anden er lig med c i anden plus 2 gange b gange x. Så tager jeg fat i ledet her. Minuser med 2 gange b gange x, så får vi isoleret c i anden, og det led vi går ud. Så det hedder a i anden plus b i anden minus 2 gange b gange x. Og det skal altså så være lig med vores c i anden. Så kan vi se, at vi har et x her, som ikke præsenteres over i det, vi gerne vil ende ud med. Men hvis vi går over og kigger på vores trekant, og stadig har udgangspunkt i vinkel C, så kan vi se, at vi kender vores x, og vi kender vores a, og vi ved, at når vi kender den hoslægtende katete, som udgør vores x og vores hypotenuse, så kan vi bruge cosinus, og det kan vi, fordi at cosinus til en vinkel, den hedder den hoslægtende katete delt med hypotenusen, og vi kan derfor udskifte vores udtryk, så vi siger, at i stedet for at skrive x, så kommer man til at hedde cosinus til vinkel C. Den skal være den hoslæggende, som var vores x, delt med vores a. Så er vi altså interesseret i at isolere vores x. Det gør vi bare ved at gange med a på begge sider. Så den kommer til at hedde x er lig med cosinus til vinkel C gange a. Så skifter vi vores x heroppe ud med vores nye udtryk. Så den kommer til at hedde, samtidig bytter vi lige om på rækkefølgen, så den hedder c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 gange b gange vores nye udtryk, som hedder cosinus til vinkel c gange a. Så kan jeg lige bytte lidt om på rækkefølgen, så den kommer til at ligne vores udtryk, vi gerne vil ende ud med. Så hedder den c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 flytter ad over gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Og det udtryk, som vi ser hernede, det var præcis det samme, som vi så heroppe, og vi har derfor nu bevist cosinusrelationen.